Velkommen til Min Livscoach, en podcast, der lærer dig at stå stærkt i dig selv og have din egen ryg. Her bryder vi fri fra andres forventninger, vi tager vores plads i verden og skaber et liv fyldt med styrke, frihed og selvrespekt. Sammen stopper vi med at gemme os bag frygt og tvivl. Nu tager vi kontrollen tilbage, vi siger fuck normen, fuck janteloven og fuck mand og bør. Her er din vært, certificeret livscoach Camilla Berg. Let's fucking go! Hej honey. Jeg havde overvejet at kalde det her afsnit for hvorfor folk hader coaches og andre bullshit-aktører. Men i stedet for, så har jeg altså valgt at køre med, sådan bliver du glad. Og jeg ved godt, det kan virke sådan lidt modsatrettet, men det kommer til at give mening, I promise. Og jeg skal nok komme tilbage til hvorfor, og give dig et indblik i, hvad du kan gøre for at blive glad eller gladere i din hverdag. Men det er faktisk lidt interessant, hvad baggrunden er for det her afsnit. Fordi for tiden, der er mit store fokus, altså ud over podcasten i sig selv, venskaber, relationer og samtale. Og jeg er flere gange blevet spurgt om, hvad min røde tråd egentlig er i min virksomhed. Og ærligt, jeg har haft sådan en lille bitte smule svært ved at svare, selvom jeg har kunne mærke dybt nede i maven på mig selv, at der er en sammenhæng, der er en rød tråd, jeg har bare ikke kunnet talsætte den. Hvis du har været min klient eller overvejer det, så ved du også, at en af mine store kæpheste, det er at skabe mod til at gøre det, du gerne vil, styrke til at skabe uafhængige beslutninger, originalitet i forhold til, hvordan du ønsker at leve, men også en nysgerrighed, der skaber muligheder for dig i dit liv. Men samtidig snakker jeg også om ting, der kan virke som om de stikker i alle retninger, som for eksempel relationer, tidsstyring, skam, prioritering, kærlighed og egoisme. Men i sidste uge, der slog det mig som et lyn fra en klar himmel, hvad sammenhængen er. Ja, jeg ønsker at vise dig alt det, du kan blive, og at det er okay at drømme dig større, og selv sætte dagsordenen for dit liv. Men jeg gør det på en bæredygtig måde, hvor jeg ikke laver en quick fix løsning, der ryger til jorden på et tidspunkt. Fordi det ikke kun handler om fremtid, men også om at bygge et fundament og have styr på the basics. Som Jakob så fint sagde, da jeg diskuterede min research med ham, altså researchen for det her afsnit. Ja, det hjælper jo ligesom ikke noget at bygge et palæ på et råddent fundament. Og the basics er ikke sådan super sexet eller storsælgende. Og det er nok grunden til, at jeg ikke er millionærcoach. Jeg har lyst til at sige nu, fordi jeg tror rent faktisk på, at det basics, som jeg brændende ønsker at fremlægge og være samt, altså jeg har også været frontløber for det, siden jeg startede min virksomhed op, de er fremtiden. I hvert fald, hvis vi i fællesskab ønsker at højne vores egen trivsel, samt højne trivselen for de mennesker, som vi har omkring os. Og jeg tror enormt meget på dig som lytter, og jeg kan også se, at vi bliver flere og flere og flere på podcasten hver eneste uge. Jeg er ikke alene om den her tilgang længere. Vi er faktisk ved at være rigtig mange. Og ja, det basic er usexet, og virker nærmest for basic til at være en ægte løsning. Og det er også derfor, de bliver overset, negligeret og glemte. Og derfor tilvælger alt for mange mennesker desværre stadigvæk bullshit løsninger på deres egen trivsel. Et godt eksempel, det er fitnessindustrien, som i 2002, da jeg selv startede i mit første træningscenter, havde en værdi på omkring 160 milliarder dollars, og er blevet vurderet til at være steget til en værdi på 400 milliarder dollars i 2023. Og nej, det er ikke en dårlig ting, at vi dyrker motion og går i fitness. Problemet opstår i grunden til, at vi gør det. Og det er her, jeg kan se rødt, når jeg kigger på den her industri, som jeg by the way selv har været aktør i, siden jeg som 21-årig fik job i Fitness World. Og jeg har også selv ejet mit eget træningscenter. Jeg ser rødt, fordi jeg ser alt for mange coaches, der lover drømmekroppe og vægttab som løsning på dine problemer. Som viser fantastiske liv, som de har fået, fordi de har de her tynde, hakkede kroppe, men som på ingen måde tager højde for de reelle sundhedsskader og de potentielt påfører deres klienter langvarigt, sådan rent mentalt. Hvor æstetik, måden noget ser ud på og resultater, andre kan se med det blotte øje, bliver vægtet højere end det at skabe et fundament, der rent faktisk skaber trivsel. Og i stedet for at købe sig selv til et liv, der højner din trivsel, så risikerer du rent faktisk at købe en løsning, der er direkte for verden. Træningseksemplet, det er nemt at forstå, men det er altså ikke det eneste sted, hvor der bliver bygget palæer på pilrådne fundamenter. Det sker også, når vi ser business coaches, der lover rigdom med hurtige markedsføringsstrategier, livscoaches, der udelukkende fokuserer på drømmelivet, og parforhold coaches, der lover dig at genfinde flammen nu og her.
Og jeg siger absolut ikke, at det er alle, der tilbyder de her løsninger, der ikke har styr på deres basics. Men det er ekstremt vigtigt at vide, at der er nogle, der ikke har. Fordi når du hopper på en glamourøs løsning, der lover dig guld og grønne skove, og sådan meget sort-hvid sat op, lover dig løsningen, der gør dig glad, men ikke har styr på det basics, så får det bagslag. Først og fremmest fordi der ikke findes en løsning, der kommer til at gøre dig 100% glad hele tiden. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Men også fordi en løsning, der ikke forholder sig til det basics, ikke er holdbar på sigt, det betyder, at den kommer til at påvirke dig mentalt. Det kan gøre, at du bliver udbrændt og overvældet. Det kan ende i nogle ret fatale konsekvenser, som for eksempel stress. Det kan også blive endnu et bevis på, at der var endnu en ting, som du ikke kunne holde dig fast i, fordi løsningen er så absurd, at ingen mennesker i verden vil kunne fastholde sig selv i den. Men du kommer til at bruge det som et bevis på endnu en ting, du har forsøgt, som ikke er lykkes for dig. Men det kan også give dig alvorlige psykiske men på sigt. Og det er ligesom ikke pointen. Så det er vigtigt for mig at pointere, hvis du har set en coach, der lover dig et glamourøst liv, og du bare vil coaches af den her person, helt fint. Men lov mig, at du sikrer dig, at du selv har styr på din basic. I tilfælde af, at vedkommende ikke har, fordi man kan sige, at du kan jo sagtens blive coachet og undervist af en person, der ikke har styr på basicen, hvis du selv har sørget for, at du har styr på dit eget fundament. Så okay Camilla, du har sagt, det er basics så mange gange nu, men hvad fanden er det? Jeg har advaret dig på forhånd. De er usexede og kedelige, men nu ser jeg det igen, nødvendige. Både for dig og dit mentale helbred, men også for dit humør, hvis du gerne vil være gladere. For din basic, det er de lavt hængende frugter, når det kommer til at forbedre dit humør. Og lad mig lige give dig en trommehvirvel. Det basic er motion, søvn, kost, rutine og socialt samvær. Der er faktisk ikke særlig stor nyhedsværdi i det her, fordi jeg har talt om det her fucking mange gange i den her podcast før. Men det interessante ved det basics er, at det virker som en no shit Sherlock situation. Men det er også dem, der ryger hurtigst, når tingene de begynder at gå ned ad bakke. Det er dem, vi har en tendens til at tænke, fuck it, når vi har det dårligt. Og det her, det er en stensikker måde at påbegynde en meget hurtig nedadgående spiral, hvor det vil være naturligt at tænke, at der må simpelthen skulle mere til for at gøre mig glad, end at få styr på de her ting. Og nej, til at starte med, så er det faktisk bare, altså i gåseøjne, bare dem, der skal styr på. Det er vigtigt for mig lige at pointere, at vi taler så ikke om perfektion, når jeg siger sådan styr på det. Vi kan sagtens have nogle basis, der ryger af sporet i en periode. For eksempel kan du godt miste søvn i forbindelse med en nyfødt. Men det betyder altså ikke, at de andre ikke kan opretholdes i de perioder. Det handler om små forbedringer og kontinuerlige forsøg på at opretholde de basale behov så godt som muligt. Fordi hvis vi hopper i den der perfektionistiske helvedes ild, så kan det meget hurtigt blive meget uoverskueligt at få styr på de her ting. Og så bliver den en udfordring for at komme i gang, og det er ligesom ikke rigtig pointen. Altså perfektionismen bliver udfordringen. Pointen er, at det ikke giver mening at gå og føle sig nedtrykt og ulykkelig, og tro, at du skal tabe dig til glæden eller retten til at dyrke motion, du synes er sjovt, slide dig igennem en hverdag, der ikke gør dig glad, så du kan få råd til at købe en eller anden coach, der giver dig et drømmeliv, som du tror vil gøre dig glad, eller lignende. I hvert fald ikke, hvis du ikke har forsøgt dig med de her lavt hængende frugter. Fordi prøv lige at overveje det her. Hvad hvis det bare handler om en times søvn mere om natten, mindre junkfood og rutine i din hverdag? Jeg siger ikke, at det her det kommer til at være en 100% stensikker løsning, men det er sikkert, at ved at få styr på din basic, så vil du også have meget større glæde og gavn af den hjælp, du opsøger i fremtiden. Du skal se det sådan lidt sådan her. Hvis du prøver at forestille dig, at du skal lave en fancy middag derhjemme. Du har både købt kobekød, kaviar, trøfler og foie gras, men du ejer faktisk ikke gryder, pander, knive og spækbrædder. Her der kan du godt forsøge at opsøge en kokkeven og spørge dem, hvad er problemet? Kan du hjælpe mig? Men det giver faktisk først mening at opsøge din kokkeven, når du har fået styr på det mest basale. Du har redskaberne til rent faktisk at kunne lave madlavningen. Jeg tror faktisk, den mest udfordrende ved at gå i gang med fundamentet, det er, at umiddelbart så virker motion, søvn, kost, rutiner og socialt samvær overskueligt ved første øjekast, og det er det faktisk bare overhovedet ikke. Så det vigtigste, det er faktisk, at du ikke gør alt på én gang. Lav små ændringer hver dag frem for at ændre alt på én gang.
Og der er mange ændringer, du kan gå i gang med. Og jeg vil selvfølgelig gerne give dig noget sådan hjælp og inspiration til forskellige steder, du kan vælge at starte. Men husk, det er altså ikke alt på én gang. Vælg et lille område til at starte med, og så kan du stille og roligt bygge på. Så lad os få styr på de mest basale redskaber, der kan være fundamentet for, at du bliver gladere. Motion. Når du dyrker motion, så øger du den dopamin, du har i hjernen. Samtidig så højner du også niveauet af dopaminreceptorer i hjernen. Når du højner de her receptorer, så højner du også din egen sensitivitet for rent faktisk at føle glæde. Det vil sige, at ved at dyrke motion, så har du faktisk større mulighed for at kunne mærke glæden. Problemet, det opstår meget ofte i, at træningen det bliver markedsført for sådan en hård ting. Noget smertefuldt og noget ubehageligt. Ikke noget, vi gør for at få glæde nu og her, men som noget, der ligesom skal give os et eller andet visuelt, som har jeg lyst til at sige. Så løsningen vil i mange tilfælde være at finde motion, der har potentialet til at kunne tænde en glød i dig. Og læg mærke til, at jeg siger potentialet. Fordi lige nu, der ved du ikke med stor sandsynlighed, hvad der egentlig vil gøre dig glad af motion, fordi vi ser meget typisk på de gængse former. Nu kommer jeg selv fra en lille provinsby oprindeligt, altså der havde vi håndbold og fodbold. Så der var ikke mange valgmuligheder på det her tidspunkt, og selvfølgelig et træningscenter. Men der var ikke nogen af de træningsformer, der sådan kunne sende en glød i mig. Så det handler også på mange måder om at være åben over for at prøve nye ting. Og husk på, at motion også er mange ting. Altså hvor motion, det inkluderer jo også sådan noget som lege med dine børn, eller med din hund, gåtur med hunden, eller gåtur med Pokémon Go i hånden. Motion er rigtig mange forskellige ting, men det er også bare vigtigt at se motion som sjov og leg, og ikke udelukkende noget, der er hårdt og ubehageligt og nederen at være i gang med. Så derfor er det også vigtigt, at du sørger for, at du får arbejdet med mod og evnen til at være i pinlighed og akavethed, fordi det vil kunne hjælpe dig med at være begynder og prøve noget nyt, fordi det er klart noget af det mest skræmmende, det er at gå ind i en ny sportsgren og så vide, okay, jeg kommer til at være røvdårlig ved det her, det kommer til at være akavet, det kommer til at være pinligt. Selvfølgelig gør det, men hvis du får arbejdet med din egen evne til at kunne være i den her type af følelser, så gør du også dig selv en helt enorm tjeneste i forhold til at finde den her type motion, der potentielt kan tænde en glød i dig. Så vil du gerne sørge for at få din søvn. Problemet ved ikke at få sin søvn, det er, at alt bliver hårdere. Jeg lavede på et tidspunkt en TikTok-video, som faktisk nåede ret langt ud, hvor det eneste, jeg sagde, var, at løsningen på alle dine problemer er at få din søvn. Og det er faktisk rigtigt, fordi det, der sker, når du ikke får din søvn, det er, at du får en nedsat kognitiv funktion. Det vil sige, at det bliver sværere for dig at koncentrere dig, og din reaktionsevne bliver dårligere, du bliver mere reaktiv. Det gør også, at du får svækket dit immunsystem og bliver mere syg, og så kan det have nogle ret alvorlige psykiske helbredsproblemer. Så det vil også sige, at det ikke at få sin søvn, det er rent faktisk noget, der får en ret voldsom dominoeffekt, hvis du ikke har sådan et øje for, at det faktisk er ret vigtigt. Løsningen, den har jeg altså stjålet fra en bog, der hedder Why Has Nobody Told Me This Before, af psykolog Dr. Julie Smith. Fordi hun laver egentlig en oplistning, som giver sindssygt god mening, så den tænker jeg lige, at jeg vil gå igennem for jer. Så noget af det, du kan gøre for at forbedre din søvn, det er at undgå hård motion tæt på sengetid. Du kan forsøge at tage et bad inden sengetid, forsøge at få naturligt lys om morgenen så tidligt som muligt, altså i løbet af den første halve time, og så sørg for, at du er eksponeret for lys i løbet af dagen, altså gå udenfor. Du vil gerne sørge for, nu når vi taler om lys, ikke at have for stærkt lys om aftenen, og forskningen viser rent faktisk, at det ikke er det her farlige blå lys, vi altid har fået sådan punket i hovedet, men det er faktisk lys generelt, så skru ned for lyset derhjemme, og sluk for lyset så tidligt som muligt på aftenen. En ting, som jeg selv er ret vild med, som hun også nævner, det er at få tømt din liste af opgaver gennem dagen. Jeg har jo sådan en ret stram kalenderføring, hvor jeg sikrer mig hver eneste dag, at jeg ikke lægger for mange opgaver ind, så jeg ved, at jeg kan nå mine opgaver i løbet af dagen, og derfor der ligger jeg ikke og bekymrer mig om aftenen om alle de her ting, som jeg skulle have nået. Dengang jeg var nede ved stress, der var det her en af mine sådan rigtig store ting, at jeg lå hver eneste aften og tænkte på alt det, jeg ikke havde nået, fordi jeg simpelthen puttede for mange opgaver på mig selv, og ikke fik tømt den i løbet af dagen. Så lav en fornuftig liste, som du rent faktisk kan nå at udføre. Og derudover så anbefaler hun også at lave en bekymringsliste, som man kan have ved siden af sengen. Jeg har faktisk i en lang periode både haft en bekymringsliste, hvor jeg ligesom kunne skrive ned, hvad bekymrer jeg mig om, hvad skal jeg tage mig af i morgen. Men jeg har også haft en kreativitetsliste liggende, fordi jeg har nogle gange fået nogle tossede idéer, og så kan jeg nærmest ikke falde i søvn, fordi jeg er bange for at glemme idéen dagen efter. Så det her med at vide, at jeg har skrevet det ned, så kan jeg forholde mig til det i morgen.
Noget, jeg virkelig også kan anbefale, og det er jeg faktisk i tvivl om, hun skriver i den her bog, men det er også at have sat dedikeret tid af hver eneste dag til at forholde sig til de ting, du har på den her liste. Så jeg har, altså lige nu, der er det faktisk ikke nede på vildt meget tid, men jeg har et kvarter hver morgen lige nu, som jeg har sat af til at sige, okay, hvad er det egentlig, jeg har inde i hovedet, jeg får tømt hovedet, jeg får sådan banket listen ned, men hvis jeg har perioder, hvor jeg kan mærke, at jeg er lidt mere presset mentalt, så sætter jeg faktisk op til en time af dagligt, til ligesom at forholde mig til mine egne bekymringer. Så vil du gerne undgå koffein om eftermiddagen om aftenen, det har jeg talt jer med til døde i den her podcast, så det snakker vi ikke mere, i hvert fald ikke lige nu. Og så spis ikke for meget op til sengetid, sørg for, at din krop den ikke har for meget at skulle bearbejde, specielt i forhold til sukker. Jeg har jo selv IBS, og det har jeg rent faktisk selv oplevet, sådan de der gavnlige effekter af, at altså jeg har nærmest droppet sukkeren fuldstændig, men det er vildt, hvor meget bedre jeg har det i, faktisk generelt at droppe sukkeren, men også droppe den op, altså om aftenen, fordi jeg falder hurtigere i søvn. Så noget af det, som jeg også vil anbefale dig, det er, at du sørger for at øve dig i at bruge din prefrontal cortex, som er den del af din hjerne, der hjælper dig med at tage beslutninger, fordi der kommer nok aldrig til at være et tidspunkt, hvor du 100% af tiden har lyst til hverken at gå i seng eller stå op. Det er altid hyggeligt at ligge på sofaen om aftenen, og det er altid dejligt lige at blive liggende bare 10 minutter længere. Det, som jeg kan anbefale dig at øve dig i, det er at stå op lige når din alarm ringer og have et fast tidspunkt, du går i seng hver aften. Så det bliver en måde, hvor du øver din egen beslutningsproces. Jo bedre du bliver til at tage de her beslutninger, jo nemmere gør du simpelthen dit liv i forhold til din søvn. Og det handler også om alle de andre ting på listen, altså sådan noget som for eksempel, at du altid siger nej til koffein efter klokken 14. Bare eksempelvis. En anden ting, du gerne vil forholde dig til, det er som sagt din kost. Problemet, når vi ser på kost, det er, at mad påvirker din hjerne helt ekstremt, og faktisk meget mere, end vi tidligere har troet. Nyere forskning den viser rent faktisk, at det påvirker i langt større grad, end vi tidligere har antaget. Fordi forskningen den viser, at der er noget, der bliver kaldt for hjerne-tarm-aksen. Der viser en sammenhæng mellem det, der foregår i vores tarm, og det, der sker i vores hjerne. Det betyder blandt andet, at kostplaner, der ikke tager højde for en diæt, der tager forbehold for din tarms funktion, hvilket diæter fokuserer på f.eks. vægttab og muskelopbygning meget sjældent gør, de kan være direkte skadelige for din psyke. Og der er faktisk voksne beviser for, at tarmen den kan spille en rolle i neurodegenerative sygdomme. Jeg er så dårlig til at sige det ord, men I forstår, hvad jeg mener. Som for eksempel Parkinson, Alzheimer's osv. Derudover, der findes 90% af kroppens serotonin, altså lykkehormonet, i tarmen. Serotonin det hjælper med at regulere din følelse af velvære og lykke. Så det er altså ikke mærkeligt, at en elendig kost den kommer til at påvirke din psyke. Det, som du kan gøre for dig selv, det er, at du kan fokusere på en diæt, der er rig på frugt, grøntsager, fuldkorn, fisk og sunde fedtstoffer, a.k.a. drop de forarbejdede madvarer. Rent praktisk, så er det, du kan gøre for dig selv, det er at begynde at lave en madplan for en uge. For på den måde at sikre dig, at du ved, at du får en varieret kost, som også er rig på de her ting, der er vigtige for din tarm og din hjerne. Og når jeg siger en madplan, så snakker jeg altså ikke kun aftensmad. Jeg hører så mange, der siger, at vi laver en madplan for en hel uge, hvor så tager de kun aftensmaden med. Honey, det gælder simpelthen ikke. Du bliver nødt til at lave en madplan, der hedder morgenmad, frokost og aftensmad. Og det behøver ikke at være vildt og fancy, men det handler også om at sikre dig, at du undgår de her forarbejdede madvarer. Det, som jeg også vil anbefale, når du laver en madplan, det er også at få styr på din indkøb. Jeg vil altid anbefale kun at købe ind en gang om ugen, fordi så undgår du også det der med at tage de dumme valg, og du undgår, at du for eksempel ikke lige har købt ind til frokost, så du tager nogle dumme beslutninger. Og jeg kan så også godt spise McDonald's og pizza og pisse og lort en gang imellem, det er slet ikke det. Men at have en nogenlunde styr på din basis, så du ved, jamen som udgangspunkt i løbet af en uge, der får jeg en varieret kost, som tager højde for de her ting, som fremmer min tarmsundhed og min hjernesundhed. Og det er ikke sådan undtagelsen, du gør det, men det er reglen, så undtagelsen i stedet for bliver de her quote-unquote dumme valg, som ikke er super sunde for os. Derfor der giver det også rigtig god mening, at en anden ting, du skal være opmærksom på, det er det her med rutine. Og det her, det er efter min mening en af de mest undervurderede faktorer, når det kommer til vores mentale velvære. Fordi uden rutine og gennemskuelighed, er det sådan lidt som en dominoeffekt på alle de andre basics. Hvis du ikke har rutine i din dag, så bliver det skidesvært at opretholde din egen sundhed. Og jeg tror også, det er fordi, når jeg siger rutine, så tror folk, at det er noget, der er enormt sådan slavisk, og det skal være præcis det samme på det samme minut hver eneste dag. Men rutinen kan se vidt forskellig ud personligt, så ja, jeg er vildt glad for at have en forholdsvis stram kalenderstyring.
Fordi det, jeg er sikker på, når jeg planlægger min uge hver eneste mandag, det er, at jeg kan sikre min egen fysiske, mentale og sociale sundhed. Jeg ved, at jeg ikke planlægger for meget ind, der ødelægger min krop. Jeg ved, at jeg ikke lægger for mange sociale arrangementer ind, så jeg egentlig udbrænder mig selv. Så jeg kan se i min kalender og sørge for at opretholde en god balance. Men det er også okay, hvis det ikke er noget for dig. Fordi rutinen, det kan også være små bitte ting. Altså det kan godt være, at du har en total løs kalender, du aldrig planlægger noget i, men du har styr på de små bitte ting, for eksempel indkøb 1 gang om ugen hver søndag. Stå op og gå i seng på det samme tidspunkt hver dag. Og spise aftensmad på det samme tidspunkt. Det kan også godt være en rutine. Så rutinen, den handler egentlig om at give plads til, at du kan opretholde din egen sundhed. Og noget af det, som kan være smart at gøre, det er, at du øver dig i at finde glæde i at overholde det, du har planlagt. Og det lyder måske meget sådan, hvor du er dygtig, klap på hovedet, men det gør faktisk en forskel, at du får ros dig selv for at overholde dine egne planer og dine egne rutiner, at du gør det til en ting, der skal fejres hver eneste gang, du gør det. Det er totalt Pavlovs hunde, at du roser dig selv, og derfor der får du en tendens til at gøre det mere sådan fremadrettet. Den sidste basic, vi skal have styr på, det er dit sociale samvær. Det problem, der opstår, når vi begynder at få det skidt, det er rent praktisk, at vi trækker os fra andre mennesker, og rigtig mange føler sig faktisk besværlige. Hvis at de har det dårligt, så føler de nærmest ikke, de kan tillade sig at være ude blandt andre mennesker. Og nu ser jeg alle mulige andre, det er sådan, jeg selv har haft det. Altså en gang så var jeg sådan, at jeg slet ikke turde at vise andre mennesker, at jeg havde det dårligt, i frygten for, at de skulle få det dårligt, eller de skulle synes, det var besværligt, eller jeg skulle være til besvær over for dem. Jeg synes simpelthen, det var skamfuldt at vise andre mennesker, at jeg havde det skidt, så det gjorde, at jeg trak mig. Så jeg kan virkelig godt forstå, hvis du sidder med den her, eller alle andre, der også sidder med den her. Og jeg tror også noget af det, som man hurtigt kan lave en sammenhæng mellem op i sit hoved, det er, at hvis vi ikke trækker os, når vi har det dårligt, så kan vores sindstilstand også påvirke vores relationer. Men problemet er bare, at social distance, det får dig til at få det værre. Så det er vigtigt, at du ved, at det at få social support, det hjælper dig, men det hjælper også den, der giver dig den sociale support. Det sociale samvær i virkeligheden, hvor der rent faktisk er dybde, det er dybt essentielt for dig og din mentale sundhed. Det du skal sørge for, det er, at du er ops på, at relationer, det er ikke noget, der sker organisk. Relationer, det er noget, du skal gøre en indsats for. Det er ikke noget, der kommer dumpende ned i skødet på dig. Det er simpelthen en gammel skrøne, og jeg vil gerne have, at vi i fællesskab gør noget ved det her, og begynder at tage initiativ over for hinanden. Fordi i takt med, at medier, sociale medier, generelt det at være connected til hele verden online, det kan godt få os til at tro, at vi har enormt meget socialt samvær. Det gør egentlig, at vi bliver dårligere og dårligere til at kommunikere og være omkring hinanden. Så hvis vi ikke er nogen, og det er altså dig og mig, jeg snakker om lige nu, der begynder at gøre noget i forhold til relationer, så bliver relationer en by i Rusland på et eller andet tidspunkt. Jo mere vi kommer online, jo mindre kommer vi til at være sammen socialt. Og det bliver vi nødt til at gøre noget ved, fordi det er bare så essentielt for din sundhed. Fordi det at være social og skabe relationer med andre mennesker, det er noget, der skal lægges handling bag. Og det er ikke noget, du kan vente på, at du lige føler for det. Det kommer ikke til at ske. Der er rigtig mange mennesker, der er sådan, jeg venter lige til, at jeg har lyst til at komme ud. Men jo mere du venter, jo mindre får du lyst til at komme ud, det kan jeg love dig. Du kan eventuelt høre afsnit 83 om ensomhed og 87 om venskaber, hvis du gerne vil høre endnu mere om det her. Jeg vil endnu en gang lige minde dig om, at vi ikke er ude efter det perfekte. Det basic, det er ikke noget, du kan komme i mål med. Det er slet ikke pointen med det. Pointen er, at det er en kontinuerlig proces, hvor et godt fundament sikrer, at den ene kan gribe den anden. Så hvis din motion fucker op i en periode, så har du stadig de andre søjler, der holder dig oprejst. Og det er faktisk vigtigt, at du ikke sætter dig selv i en situation, hvor du bliver dramatisk, hvis din basic de falder til jorden en gang imellem. Fordi det er helt sikkert, at det kommer til at ske. Livet det går helveden til en gang imellem. Tingene falder fra hinanden, de skal samles op igen. Sådan er det. Sørg for, at du sætter dig selv bag rattet og forholder dig til dig selv og dine tanker og følelser hele vejen igennem, så du sætter dig selv op til succes. Og det her det er faktisk en form for remake af et tidligere afsnit, hvis du ikke har opdaget det. Fordi tilbage i afsnit 8, faren, det er lang tid siden, der lavede jeg faktisk et afsnit, der hed, hvordan bliver jeg glad? Så måske også et lyt værd i forhold til det mentale med dine tanker og de her følelser. Da det går mere i dybden med selve tankearbejdet og følelsesarbejdet i forhold til glæden. Og som nok også er værd at forholde sig til, når livet lidt går helvede til en gang imellem, som det jo kommer til. Fordi hvis du finder dig selv et sted, hvor du ikke er glad, og du tror, at en sexet løsning er vejen frem,
så husk at plukke de lavt hængende frugter først, og få styr på dem. Få styr på the basics. Find glæden i motion. Vælg fysisk aktivitet, der føles sjovt og inspirerende. Vær åben for at prøve nye former for motion. Motion, det kan være alt fra leg til gåture. Optimer din søvn. Skab gode søvnrutiner ved at undgå koffein om aftenen, få nok naturligt lys om dagen og lav en bekymringsliste inden sengetid. Spis for din hjerne. Fokuser på en rig kost, på frugt, grøntsager, fuldkorn, fisk, sunde fedtstoffer for at støtte både din tarm og din hjerne. Skab en stabil rutine. Etabler en daglig rutine, der sikrer, at du tager vare på din fysiske, mentale og sociale sundhed. Rutiner giver stabilitet og forudsigelighed. Prioriter socialt samvær. Invester tid og energi i dine relationer, da dybde og sociale forbindelser er afgørende for dit mentale velvære. Og jeg ved godt, at det på en eller anden måde virker meget nemmere at vælge en løsning, som alle andre mennesker kan se, fordi så kan de rose dig for, at du gør det. Og den her løsning, det kan folk ikke lige umiddelbart se. Som for eksempel, de vil kunne se en sixpack, eller i hvert fald altså sådan den der idé om, at andre måske kan se den på et tidspunkt. Så måske virker min løsning pissehamrende irriterende. Men det er også den løsning, der skal til, hvis du vil danne et godt fundament for dit palæ. Og honey, det fortjener du fandme. Hvor du vælger at starte, det er fuldstændig op til dig. Men du har i hvert fald en uge til at beslutte dig, indtil vi lyttes ved i næste uge. Hey honey, kom og find mig på min Instagram, min livscoach, og vis mig, at du følger med. Jeg elsker, når I deler screenshots af mine episoder med jeres største takeaways. Hvis du har nydt episoden, så husk at trykke følg, og hvis du vil gøre min dag endnu bedre, så giv mig en positiv anmeldelse. Det vil gøre en enorm forskel for podcasten, og hjælpe fremtidige episoder, samt hjælpe andre med at finde den. Honey, husk, min løsning, den er ikke nem, men det er den, der gør det muligt for dig at stå stærkt i dig selv, så du kan være alt det, som kun du kan være for verden. Tak fordi du lyttede med, og vi ses i næste uge på podcasten Min Livscoach.